nemmere at regulere der, når den går lidt frem. Så du har den der. Det betyder ikke noget, bare at den har noget fremadret, den kan springe af. Super dernede. Undskyld. Kalder mig. Godt, Karen. Sådan. Reagerer an på første spring. Det kan den også. Jeg tager den sidste linje igen med det samme. Tager ned på lodretten. Kommer lidt tilbage. Tager chancementet. Sådan. Støtter. Rigtigt. Godt. Så, 1, 2. En gang til. Stille og roligt. Går galt, så kommer du til. Nej. Rigtigt. 4, ja. Rigtigt. Godt.